Back derover til højre. Ja. Der sidder en spiller i busken. Kør lige ind i busken, Henrik. Hvad for en bus? Ja, derop. Den der. Lige ud. Den sidder lige foran dig, Henrik. Jeg fik ham. Don't laugh at me, you fucking piece of shit. It was so easy to see. Stop laughing at me. Nice loot. Fuck you. Thank you. You're a pussy. Løber ind ud i vandet. Ud i vandet. Mod syd. Over til lootbaggen. Ja, ham tager jeg, Henrik. Hvis du lige kører ud og sætter mig, hvis du ikke... Nej, men jeg kører ham over. What? Han strafer, eller hvad fanden var det? Var noget mærkeligt noget. Han er død. I'm here to fuck you! Det hedder han. Tan military.